Ja, ja. Pas nu på dine hofter ikke ruster. Ja. Ja, ja, du skal bare komme. Bliver du nervøs? Hvor gammel er du, mand? Kom nu. Med en par gej i hånden. Kan du ikke smøre mig ind og bruge en tæppe? Vi kommer aldrig ud, mand. Sådan. Så elefant. Ja, det må du nok sige. Her lige lidt Jeg skal også hjem. Prøv lige at lige hente de to på plejehjemmet. De kan godt køre rullestol, men det kniver lidt med kanonen. Du skal i hvert fald prøve at høre. Ja, ja. Men prøv lige at høre, Poulsen, det må ikke... Poul, det må ikke gå mere galt, end du kan holde 13 kort. Så må du sgu stige op. Så kaster du dig også i. Han kommer ikke op der. Jamen, du kan ikke komme op der, Frank. Det var sgu godt nok. Det er sgu flot. Nu får du hjælp, Poul. Ja. Prøv lige at se, at vi skal om 10 år, hvordan det så skal gå, mand. Ja, Poul, du må have skulke fået noget yoga nogle gange. Bare læg stille og roligt. Du flyder ovenpå. Sådan er det, når man skal snakke samtidig med, man arbejder. Poul, nu skal vi se, hvor der er en stige ind. Hvad fanden skete der? Hvad skete der, Plante? Han er gammel dykker, ham skal vi ikke være bekymret for. Han stiger op igen og bruger videre. Ja. Ja. Han skal lige øve sig lidt først, så kommer vi og giver ham hjælp. Ja, Dan, når du kommer lige her. Ja. Jeg har styr på det, vi skal sgu ikke mere ned også, du. Plante! Vi marker med du! Se trusen. Jeg tror Plante vinder. Ja, det er Troelsen. Jamen Troelsen, han går død på fysikken. Ej, Troelsen, han kører. Larsen kommer måske. Ja. Han ligger bare der, jeg ligger.
Nej, det skal jo på, hvis jeg ryger i, så skal det jo, man kunne se det med. Jamen, så tager du en lille grøntsag og ruller der. Nej, jeg er sgu ikke meget for det. Men prøv, hvordan siger du, man gør det smartest? Skal du bare hæve det op i armene? Benene først, eller maven først? Så træk det der håndtag, og så ruller den op. Rul op. Læg kroppen ind over. Jo. Ah, man skal lige... Der er jo en lille smule taktik, mand, som kameramand.